Her har vi nogle modargumenter mod finansskatten. For det første vil det skade vores danske økonomi, fordi vi får kapitalflugt ud af landet, altså det bliver skabt en situation, hvor virksomheder eller velhavende mennesker forlader landet for at etablere sig i udlandet. For eksempel på grund af dårlige vilkår for erhvervslivet eller på grund af høj beskatning. En anden grund er, at vi ikke ligefrem lider af en dårlig økonomi. Og det tredje er, at vi ikke engang handler med euroen. Den fjerde og ikke mindst sidste er, at bankerne går allerede konkurs på stribe, så at sætte beskatning på den finansielle sektor vil ikke ligefrem gavne os. En finansiel transaktion reducerer BNP, fordi skatten vil øge kapitalindkomsterne, hvilket fører til en færre investeringer i ny kapital, i f.eks. teknologi. Lønmodtagere kan derfor blive ramt gennem lavere løn eller fyring på grund af lavere investeringer og produktionsinvesteringsniveau.